Det når I ikke med på. Nej. En tårnby, ikke? Ja. Det er dejligt, jeg skal ikke over tanken her. Det er bare så stikket. Vi skal ud og tømme molok med kran og køre København i Ørsted. Altså, man er ikke så tung i hovedet, når du er færdig med dagen, i forhold til når du har kørt i en dieselbil hele dagen. Du får heller ikke, du står ikke ind under diesellås, når du arbejder. Man bliver jo lidt stolt, når man siger, at den har jeg faktisk været med til at bygge, og den allerførste i Danmark som molokbil, og tydeligvis absolut ikke den sidste. Da vi mødtes med ham i morges, så glæder han sig til den her dag sammen med os, men jeg tror også, han glæder sig til at fortælle mig, som har været med i processen og Scania generelt, og sige, okay, jeg er faktisk rigtig, rigtig glad for den her bil. Og han sagde det jo over, han sagde, at jeg har aldrig haft en bedre bil at køre i. Og der er mange parametre, der går ind i det her, men selvfølgelig er det den støjsvage del, som betyder meget for chaufføren. Det er altså en 27,5 tons lastbil. Det er vildt, ikke? Hele processen starter op, da vores rigtig gode kunde henvender sig og siger, at vi har et specielt projekt. Og alt det her kogt sammen, jamen så har vi en treakslet kranbil med en molokkasse på, som vi kalder molokbilen i dagligsprog. Nå, nu skal du se her. Nu aktiverer vi retarder. Og så når bremser, som her. Så lader den. Der er omkring 40% tilbage, når turen er slut på en lang dag. Så det er ingen problem. Så er den klar til næste dag. Jeg vil ikke længere kalde det, at vi er i startfasen. Jeg vil faktisk kalde det, at vi faktisk er i en fase nu, hvor vi faktisk er gearet til at kunne følge med udviklingen, som den er nu. Så fremtiden, den er elektrisk, hvis vi skal sige det sådan.